Hey, film fan. Så du siger, vi skal kidnappe ham, bankdirektørens søn? Vi låner ham bare et par dage. Knægten holder en kæmpe fastelavnsfest på lørdag. Den fest, den crasher vi. Ungerne har set deres mor gå ned med flade. De er blevet smidt ud hjemmefra. Alt sammen inden for de sidste 24 timer, så skal de ikke også gå og være bange for, om politiet kommer rendende. Ej, det skal jeg sgu heller ikke. Opfører I ordentligt? Vi planlægger kvinder med rig knægt og forlanger en million i løsesum. Ja, det kunne ligne jer, hva'? Hvad er du klædt ud som? Kidnapper. Hvem skal du kidnappe? Første omgang, en røvfuld kager. Må jeg få dit nummer? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg efterlyste politiet. Hvad så, røvhunder? Er jeg klar over, at dummies ude heropfra? Vi ses bei nordischen Filmtagen.